Bækgaard søndag en slags finale mod Vendsyssel hjemme på Blue Water Arena. Der er en hel masse sponsorer, der er gået sammen om at sørge for en hulens masse gratisbilletter til tribunerne. Hvad betyder det for jer, at der forhåbentlig kommer mange SBG'ensere på stadion? Ja, men det er jo den berømte 12. mand, som man siger. Det betyder alt. Det giver et ekstra boost, når man kan mærke, at de er der, når man løber ind på banen. Også selvom det har været en hård sæson, især for fansen også, så er det altafgørende, at de kommer og støtter alligevel. Det betyder meget. Jeg tror, vi får brug for al den opbakning, vi kan få i den periode. Og når vi har tre af de sidste fire kampe på hjemmebane, så vil det betyde meget, at vi kan få lidt pres på både dommer, men også de andre hold, vi møder. Så det betyder meget for os. Byen har jo tidligere vist, at når det virkelig gælder, så kan vi godt stå sammen. Der er selvfølgelig et stort pres på hele klubben lige nu. Men du tror på, at det kan løfte jer ind på banen søndag? Det tænker jeg. Altså, lige nu har vi ikke noget, eller vi har meget at tabe og ikke ned, men som tabellen er lige nu, så har vi jo nærmest kun noget at opnå i forhold til, at vi lægger 4 point under stregen. Så vi skal jo jagte, så længe det er muligt, og det er det stadigvæk, vi har Amager, og så er det jo helt lige igen næsten, så hvis vi vinder der, så vi skal jo selvfølgelig tro på det. Absolut, absolut. Altså, jeg synes også, selvom vi ikke har fået så meget med i de sidste kampe, så har pilen været en smule mere opad, end den har været i et stykke tid, så forhåbentlig kan det være med til lige at rykke det sidste. Vi har spillet en del kampe her i foråret. Vi er uden sejr. Alle kampe har været helt lige, men det vipper ikke lige ud til vores fordel. Jeg tror, det kan gøre det på søndag og igen på onsdag med hjælp fra lægterne. Ja, selvfølgelig. Det skal vi tro på. Som du selv siger, det har været meget lige kampe, og som jeg også sagde før, så er det de få procenter, vi mangler i øjeblikket, så det bliver stolpe ind i stedet for stolpe ud. Og det er jo sådan noget, fans der kan være med til at bidrage til, så forhåbentlig får vi 3 point på søndag. Og du glæder dig til at se dem? Absolut.